De kendes for ret. Bent Jensen skal anerkende, at følgende udsagn er fremsat med urette og kendes ubeføjet. Udsagn 1. Arkiverne har vist, at Jørgen Dragsdahl var KGB-agent, siger Bent Jensen, som beskriver resultaterne af sine arkivstudier i en artikel i denne avis. Udsagn 3. Dragsdahl har senere prallet af, at han fik tilkendt et efter danske forhold pænt beløb og en total tilbagekaldelse af beskyldninger fra Ekstrabladet. Han fik 125.000 kroner. I dag kan det dokumenteres, at en stor del af oplysningerne i Ekstrabladets artikler var sande. Udsagn 7. PET's fortrolige konklusion til eget brug lød således. Set med KGB-briller har Dragsdahls position været ualmindeligt nyttig. Det er ikke uden grund, at han på et tidspunkt i centret blev benævnt som nummer 1 i Danmark. Men hvor meget man reelt har fået ud af denne agent, kan det kun gisnes om. Dragsdahl var altså ifølge både KGB og PET KGB-agent. Udsagn 8. DIS-udredningens billede af Dragsdahls meritter er så tilslørende, at det må betegnes som vildledende. Det hedder blot, at han var i PET's søgelys i kraft af sine nære kontakter til Østblokkens pressefolk, såvel i Danmark som i Sovjetunionen. Men der er intet om hans konspirative omgang med KGB-føringsofficerer i Danmark og i udlandet. Og det forties, at PET karakteriserede Dragsdahl som agent. Selvom de danske efterretningstjenester via Gordievski fik en enestående indsigt i Sovjetunionens operationer i Danmark, er hans oplysninger ikke anvendt, og han er heller ikke som Dragsdahl blevet interviewet i forbindelse med udredningen. DIS-udrederne har set samme materiale som i PET's arkiv, som denne artikel bygger på, og må derfor vide, at PET anså Jørgen Dragsdahl for at være KGB-agent. Alligevel har man valgt at fortie dette forhold. Udsagn 10. Da jeg første gang for omkring 2 år siden læste de relevante dokumenter i PET's arkiv, blev jeg målløs. Ekstrabladets påstande var i alt væsentligt sande, og Dragsdahl havde altså på falsk grundlag fået lukket munden på bladet, og endda uretmæssigt fået en stor sum penge presset ud af avisen. Udsagn 12. Dragsdahl er ganske vist nævnt flere gange i udredningen, men læseren bliver holdt i uvidenhed om arten af hans forhold til KGB, og det forties ganske, at både KGB og PET betegnede ham som agent. Udsagn 25. Og min kritik af DIS-udredningen går på, at den fortier, at PET karakteriserede Dragsdahl som agent, selvom DIS-udrederne havde kendskab til PETs vurdering. Jeg mener naturligvis heller ikke, at en PET-medarbejders vurdering er det endelige bevis for noget som helst, men PETs opfattelse kom jo ikke ud af den blå luft. Det var en konklusion, der blev nået, efter at Dragsdahl skridt for skridt blev nødt til at vedgå en række konspiratoriske møder, som han først havde forsøgt at lyve sig fra, fordi PET var i stand til at dokumentere disse ting. Og en hovedkilde til PETs viden var, som alle ved, dobbeltagenten Oleg Gordievski. Landsrettens dom stadfæstes for så vidt angår udsagn 5, 6, 9, 11, 15, 16, 21, 23, 27, 30 og 31. I godtgørelse for tort skal Bent Jensen til Jørgen Dragsdahl betale 100.000 kroner med procesrente fra den 6. februar 2007. Bent Jensen straffes med 10 dagbøder af 1.000 kroner. Forvandlingsstraffen er fængsel i 10 dage. I sagsomkostninger for byret og landsret skal Bent Jensen betale i alt 502.700 kroner til Jørgen Dragsdahl. Ingen af parterne skal betale sagsomkostninger for højesteret til den anden part. De idømte beløb skal betales inden 14 dage efter denne højesteretsdoms afsigelse. Sagsomkostningsbeløbet forrentes efter rentelovens paragraf 8a. Værsgo at tage plads.